Hej så alle sammen. I dag der skal vi spille det her spil, som hedder GT Racing 2. Jeg har aldrig rigtig spillet det før, men jeg har prøvet det en enkelt gang. Bare lige for lige finde ud af, hvordan det virker, og hvordan man spiller spillet. Så jeg tænker egentlig bare, hvis vi kommer i gang. Jeg spiller. Ja, det er jo... Altså det... Spillet gratis. Jeg har downloadet den på Google Store, og helt gratis, og det tager ikke ret lang tid. You've been assigned a target time. Prove your racing prowess by finishing the next lap before time runs out. Okay, så jeg tænker egentlig bare... I want to see you make it to the top of the podium. Ja, jeg skal spille. Killer. I don't think that's a shortcut. Racing? I thought you had more in you. Ja, vi må noget, det skulle ikke lige en tid. Det var ellers godt nok tændt på. Undskyld, at det laggede lidt. Men vi skal lidt kigge os omkring i spillet. Det er hvordan man som opgraderer og så videre. Hvad skal jeg have opgraderet blandt andet? Jeg tænker, vi skal have opgraderet. Jeg skal bare lige det på et andet sted. Nå. Jeg skal bruge 10. Nej. Og så skal vi have den. Nej. Nå. You need a mechanic. Nå. Kan vi... Skal vi... Nej. Jo, free. Fed nok. Nu skal vi opgradere. Fjeder. Speed up. Free. Sådan. Ready to go. Starter button. Side. Nå, man kan købe det. Det er faktisk ikke cool. Det er faktisk godt hjælp. Men... Cash. Nå, det er dem, der ikke kan købe alt det der. Jeg ved, man ikke kan købe andre biler. Nå. Jeg tænker lige, at jeg skal tage en race med her.
Men nej, man skal vinde den der, for at kunne komme videre. Jamen, så må vi jo vinde den, før vi tager den næste. The Laguna Seca track is about Let's do this, champ. You are in it to win it, aren't you? There's always another race. Ikke ret langt væk, men jeg fik det mindst 4 kroner. Nej. Så jeg tænker da egentlig bare, at vi skal komme videre. Jeg vil godt nok gerne have klaret den der bane der, så jeg komme videre. Det griner mig lidt, at jeg ikke har klaret det. Jeg føler mig så dårlig. Alle andre er bedre end mig. Men sådan er det ikke. Sådan er det ikke. Nej. Tro på Feel jer selv that derude. heat? The Laguna Seca track is something of a Let's show these guys what you're made of. This is only slowing you down. Where's the racer I knew?
busy out there, man. We gotta make time to practice. Altså, I så jo selv, hvor tæt det var på. Altså, måske. Jeg bliver nødt til at køre lidt hurtigere, og lad være med at bremse i svingene og så videre. Men altså, jeg bliver nødt til at køre. Jeg tager den en gang mere, og så bedømmer vi, hvad spillets optur og nedtur er. Let's go! Complete a lap around the track before the timer runs out. I want to see you put your foot on the gas and your hands on the wind. I'm proud of it. 5, 6, 7, 8 sekunder tilbage. Og de andre, det var bare sådan. Det var bare sådan med sådan 2 sekunder for langsomt eller sådan noget, ikke? Nu kan jeg også level op. Fed. Okay, vi skal snakke om lidt opture og nedture ved det spil her. Nogle opture. Og det er gratis. Det er gratis. Det er rigtig god grafik. Og så også bare, jamen det er realistisk, og priserne er sådan rimelig realistiske, og man tjener sådan rimelig gode penge, og man kan købe biler, og man kan opgradere sin bil, og så videre. Du kan få det på alle Windows-computere. Desværre ved jeg ikke lige, hvad man gør med MacBook, hvis nu man ikke har Storm. Det kan være, at I har en eller anden app på jeres computer, som I så bruger i stedet for. Og nedtur, det er, jamen det er en rigtig stor efterligning af Real Racing. Det kan jeg faktisk ikke engang så godt lide. Men altså det er jo lidt dårligt stil af dem, der har lavet spillet, at de bare har kopieret det. Med mindre at det altså er dem, der har lavet Real Racing, der også har lavet det spil her. Hvilket det nok ikke er. Men det var jo egentlig bare de 3 opture og 1 nedtur. Jeg tror faktisk, at jeg vil give det her spil her 4,5 stjerner. Det gør jeg, fordi det er rigtig god kvalitet, det er gratis, det er god grafik, det er realistisk og så videre. Det har 1 nedtur. Jeg synes, det er et rigtig godt spil. Tak fordi I så med alle sammen. Hvis I gerne vil have nogle flere af dem her testplaying videoer, så like ind i videoen. Fortæl min kanal til jeres venner, så de kan sprede det, så de kan se mine videoer, inden de downloader spillet og faktisk finder ud af, hvor ikke godt det er, for eksempel. Så kunne de jo komme ind og se min video først. Så ellers så ses vi jo bare i den næste video. Hej!